verden, som vi kender den, er under helt ubegribelig forandring, som følge af den digitale revolution. Det har derfor aldrig været vigtigere for den enkelte virksomhed at have styr på sine værdier, sin fortælling og sin betydning i relation til kunder og medarbejdere. Alle mennesker tænker i sammenhæng, forløb og historier. Faktisk kan vi slet ikke lade være med at tillægge det, vi ser og oplever betydning. Og selv uden at vi ved det, så oversætter og forbinder vi det til en fortælling, en historie. Vi har som mennesker brug for denne sammenhæng. Vi indgår i den, vi drages af den, vælger den til eller fra. Når vi handler hos virksomheder, når vi vælger karriere, og når vi er sammen med andre mennesker. Derfor er det helt afgørende for den enkelte virksomhed, at den har styr på sin historie, identitet, kultur og sine værdier, og den forskel, virksomheden kan gøre. Fordi skønheden i brandet kommer indefra. Fordi virksomheder ikke skal postulere, råbe op, men leve og formidle, og reelt gøre en forskel for de medarbejdere og kunder og andre mennesker, som har valgt at lægge deres forretning og arbejdsliv i hænderne på netop dem. Den kraft, der ligger i det personlige initiativ, den forskel virksomheder og det enkelte menneske kan gøre med sin passion, sin gejst, sin indsigt i samspil og sammenhæng med andre, det er den kraft, som virksomheder, mennesker og samfund har brug for at vi får det bedste ud af den digitale revolution.